Så trækkes skruerne. Klar? Et. 2. Kør. Og starten er gået, det blev en rigtig god start for 3 Nitterne galop i starten for 2 Myre Trollet. Andenpladsen til 1 Amaya. 1 Amaya, der skærer fint ind i sporet her og måske kan holde føringen. Det var nede bagved for nummer 10 Johannesbergs Leon. Tredjepladsen har vi 2 Møs Trollet. Ude i sporene kommer der et godt angreb. Det er nummer 8 Emerald Celine, der skyder god fart. Så var der galop for nummer 6 Kæk. Men det er 8 Emerald Celine, der skyder rigtig, rigtig god fart. Nummer 5 Elvirus, også rigtig godt arbejdende ude i sporene fremme på 4. pladsen. Det er 1 af Maja, der dog stadigvæk holder føringen, men de kommer godt med. Hesten der får tillæg. Så var der problemer for nummer 3 Nittany. Indvendigt skød. Nummer 8 Emerald Celine rigtig fint frem på andenpladsen. Men det er stadigvæk Anaya Maja, der er i spidsen. Men Emerald Celine arbejder for trinligt på andenpladsen ude i sporene frem mod 3. plads. Nummer 5 Elvirus. Vi får en spændende opløbskamp her, tror jeg. Det er stadigvæk Amaya, der fører. Emerald Celine og nummer 5 Elvirus står godt med her, og det er et trækløver, der ser ud til at skal gøre op om sejren. Amaya, der har været foran næsten hele vejen, har stadigvæk en længde til 8 Emerald Celine på 3. pladsen 5 Elvirus. Så er det som om, at Emerald Celine og bilonkusken Camilla German Jensen får overtaget her. Den forsøger at forsvare sig af Maja efter det bedste, den har lært. Men det er i andet spor nummer 8 Emerald Celine, der ser ud til at få grebet. Og hvad har så 5 Elvirus at skyde med til sidst? Den kæmper heroisk ind af Maja, men kan den holde Emerald Celine væk? Så kommer også 5 Elvirus ud her på de sidste meter. Elvirus har måske de største og tungeste skridt. Amaya i inderbanen i andet spor Emerald Celine, og i tredje spor 5 Elvirus. Det bliver spændende det her. Dagens mest spændende opløbskamp. 3 heste indblandet i sejrsstriden, og det er indvendigt 1 af Amaya. Det er 8 Emerald Celine. 8 Emerald Celine vinder, gør det foran nummer 5 Elvirus. Tredje i mål 1 af Amaya, som er dommerkomiteen afgør det. 6 Kæk. Derefter nummer 9 Eros. 3 Nittany, 4 Sajoni, nummer 7 Naja og nummer 10 Johannesbergs Leon og sidst i mål nummer 7 Møs Trollet. Men det var det mest spændende opløb i dag, hvor Forløbet vinder 14. løb, Billund Trænerforeningens løb. Det blev program nummer 8, Emerald Celine, kørt til sejr af Camilla German Jensen. Her i 14. løb, der er program nummer 1 af Maja og program nummer 7, Naja, begge diskvalificeret for galop. her kommer der. Og så har vi indløbsrækken, det blev 8, 5, 6, 9 og 3. 8, 5, 6, 9 og 3. Her har vi dagens mindste vinderkurs. Har du drømt om hele natten, at du skulle vinde? Ja, lidt. Og hvad nede langs opløbet af de kæmpe 3? Troede du hele tiden på, at du kunne vinde? Ja, Hvor gammel er du egentlig, Camilla? 8. 8 år. Så har du været i dag og vundet. Hvornår er du at køre med pony? Så du lige startede i år? Ej, det er en rigtig godt start. Og så skal du snart ind i skolen i sommerferien. Er ved at være forbi. Har du været i Legoland i sommerferien? Du ved, at du vil med det. Tillykke med dig. God skole. Kom nu med nu! Hold da.
Dagens yngste vinder, kun 8-årige Camilla German Jensen, svarede fortrinligt på spørgsmålene. Har altså ikke fået lov af sine forældre at komme i Legoland, men hun har fået lov til at træne med sine heste, og det er meget bedre end klodserne inde i Legoland. Er det mon den yngste vinder, vi nogensinde har haft i et løb her på Charlottenlund Travbane? Jeg kan i hvert fald ikke huske, at vi nogensinde har haft en vinder her, som kun er 8 år. Spændende fremtidige møde for byen. Tillykke til de 5 førstplacerede, og især stort tillykke til 8-årige Camilla German Jensen. Tak for en rigtig god sportslig oplevelse. Jo, men faldt den af? Ja.